Her i radioen hører du nogen sige, at en fagforening er billig og nærmest gratis. Men husk, du får, hvad du betaler for. 3F arbejder for tryghed og lige vilkår på arbejdsmarkedet. 3F sikrer millioner af kroner til efteruddannelse. 3F skaffer årligt mere end 1 milliard kroner i erstatninger til medlemmerne. 3F kæmper for en fair pensionsalder og imod social dumping. Og med 65 lokalafdelinger er vi altid tæt på, når du har brug for personlig rådgivning. 3F. Danmarks stærkeste fagforening.